Velkommen til. Det er onsdag i dag, og vi skal give den gas. Vi har 4 øvelser. Vi skal arbejde i 50 sekunder. Vi har 10 sekunders pause, så I skal sætte timeren på 12 runder. Vi skal igennem de her 4 øvelser 3 gange, og de kommer lige efter hinanden. Skal vi gå i gang? Hvis man nu synes, at den er lige hård nok, så kom ned her, stille og roligt. Kør knæet op, et lille hop, og så den anden side, så du simpelthen bare kører det stille og roligt tempo, og ikke behøver at have det her hop på. Hvis det nu er, at man så stadigvæk synes, at den er altså lige tricky nok med det her knæ på, så kør de her almindelige jacks. Men sørg for at have spændstige arme, spænd op i vores core, ret ryg. Vores anden øvelse, det var froggers med 3 jump squats. Ser således ud. Ned her. Godt, og hvis man nu synes, at den er ret udfordrende, for vi bruger vores core rigtig meget, vores ben rigtig meget, så kan man komme ned stille og roligt her. Gå tilbage i sin planke. Så træder man blot op her, så langt man nu kan komme. Helt op. Og så kan man bare air squats her. Stille og roligt tempo. Ned igen. Hænderne i. Træder lige så stille tilbage i planken. Og så er det selvfølgelig modsat ben op. Og kører igen. Vores tredje øvelse, det er vores crab toe touches. Der skal vi ned og ligge på ryggen her. Vi har strakt venstre ben og højre fod i gulvet. Så strækker vi højre arm, ligger venstre godt i gulvet. Så skal vi helt op og røre tæerne. Løft bagdelen her fra gulvet. Helt op. Kom så højt op I kan. Hvis det bare er her til skinnebenet, er det også helt fint. Så langt man nu kan. Hvis den er lige hård nok, det her med, at man skal løfte hele kroppen, så bliv liggende hernede og kør op mod knæet. Så får du stadigvæk aktiveret mavemusklerne, men du behøver ikke at komme helt op og løfte dig selv. Så kom ned og kør her, i stedet for, hvis det er den anden for hård. Den fjerde og sidste øvelse i dag, det er faktisk den samme, som vi lige har kørt. Det er bare på modsatte side. Så der strækker man selvfølgelig det andet ben, og har den anden arm op over hovedet, men præcis samme øvelse. Og du kan også køre den ned til det andet niveau, hvis det er. Det var de 4 øvelser, vi havde til jer i dag. Håber I nød det. Vi ses igen i morgen.